Velkommen til et nyt afsnit af Lukic Fishing. Jeg er taget ud på Vejle Fjord sammen med min lille fiskeekspert lige der. Og vi er taget ud for at se, om vi kan prøve noget nyt. Nu har jeg haft en del nulture fra kysten, så nu prøver jeg så at fiske fra vandet mod kysten. Og se om det virker. Vi er sejlet ud til Trællenæs. Det er et meget, meget lækkert område. Så en dag som i dag, hvor der er lidt vind, men ikke så meget strøm. Så vi prøver at se, om det her med at kunne komme ud i lidt dybere vand, og så fiske hen over de lave, om det giver pote eller ej. Men om ikke andet, så har vi i hvert fald en hel dag sammen herude, hvor vi bare skal hygge som far og datter, og ellers prøve at se, om vi kan få os fisk af og til. Så se med her, og ellers knæk og bræk derude. Du kan også prøve at kaste den anden vej, hvis det er nemmere for dig. Så du ikke skal tænke på, om du rammer far. Hvad? Så tror du bare at hive fat i den, ja. Bare træk til. Kom her. Hold lige min, stang. Okay. Kan jeg godt se det. Sådan. Hvad siger du? Ja, det går jo ved. Jo. Kun færre, det er det. Så er den klar igen til dig. Det er fint. Så bytter vi lige den vej rundt, og du får den der klar til at fiske. Det gør det. Hvad med dig? Jeg fanger ikke lige noget. Nej, men det gør jeg heller ikke. Vi prøver lige at sejle lidt længere tættere på land nu her om lidt. Så hvis du bare fisker, skal jeg nok styre det her. Nå, nu har vi i hvert fald sat anker ved selve revet her i spidsen. Så prøv lige, så vi kan få affisket det her sted, inden vi går på den anden side. Jeg kunne godt tænke mig at komme ud på den blå sten i dag, og så se, om det gør noget. Fordi vandet er ret klart, så det handler om at få affisket alle de her spots ved Trællenæs, som normalt giver fisk i de her forhold. Vi har vestenvind, som af og til kommer og går, så det er ikke noget voldsomt. Der tror jeg måske var noget bundbid. Ja, det var bundbid. Nej, det var ikke fisk. Det er en veganerfisk, tror jeg. Wow, det er en flot fisk. Ja, er det ikke det? Wow. Se om man kan få den afkroget igen. Sådan. Jeg tror, hvis du prøver at fiske her, der er det rigtig godt, Smukke. Ja, det er faktisk her, kan der være fisk. Så hvis du lige prøver at se om lige en 10 minutter, så sejler vi over, og så skal vi nok lave nogle udyder. Du har ikke mange anker i? Nej, vi har vores egen trollemotor. Det er en anker. Den kører på GPS, ikke? Jamen, det var jeg glemmer. Du glemmer det. Nu er vi ved at vælge i vandet også. Så giv den lige en halv rulle mere, så du kommer op og holder den rigtigt, hvor du skal være. Der. Ja. Og så skal jeg lige også være med her. Godt. Så åbner du op for den.
Ja. Træk om bagved, sådan der. Med begge hænder, prøv at se. Begge hænder, ja. Og så svinger du, og så giver du slip, og så lader du flyve væk. Når den er over dit hoved, så giver du slip cirka. Og tror den vil være der. Så der, ja. Og så åbner op. Stille og roligt. Sving og giv slip. Meget bedre. Så meget bedre. Så laver vi lige 10 gange mere det der. Så skal den nok. Så bliver du lige til god. Ja, 10 gange. Ja, stille og roligt, som I kan se, så får vi lige affisket toppen af Tralles af. Og det går da meget godt. Altså vandet er, som sagt, klart. Der er en lille bitte, ja, hvad hedder det vel? Det hedder en sydgående strøm. Og det er jo perfekt, synes jeg i hvert fald. Og Maria, hun kæmper med at åbne vores lakridspiber. For det er jo vigtigt, når man er på en båd, at man også har sådan en skipperpiber. Skal jeg prøve? Ja. Virker det ikke? Ja, det er ikke for mig. Sådan, altså nu har jeg startet på den. Så kan du afslutte det. Klokken er nu 12, og vi har fisket en halvanden times tid, måske en time max, og har affisket selve revet, spidsen, og vil nu prøve at sejle langs kysten her. Men inden vi skal sejle videre, så skal vi lige have nogle nudler, så det er frokosttid. Så smider vi lige anker i. Hvad for en vil du have? Jeg vil have den. Er den vil du have? Ja, Godt. se lige det der. Så skal vi have kogt noget vand. Men så skal du altså også åbne den her for mig bagefter. Ja, det er sådan den ligger. Her. Ligger den. Sådan. Hvis du åbner den her. Og så hold den her. Blop, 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 blop. Hvad siger den så herovre med opskriften? Den siger, at vi skal tømme posen. Den. Det kommer til sidst det her i. Så den skal vi ud. Så skal vi fylde vand i. Og vente i 3 minutter. Det var vand, kogt vand, og så den der pose ud. Når vi så har fået det hele, tømt for vand, så smider vi den der sovs i til sidst. Hold den her. Sådan. Nu har vi fået udvalgt, hvilken nudler vi skal have. Vandet er ved at koge. Og jeg tror, vandet er færdigt og klar nu. Ja. Hvorfor mig? Sådan. Så nu har vi også slukket for vandet, så det ikke er overkogt. Vi skal nu have fundet ud af, hvad vi gør med de her opskrifter. Jeg tror, at man skal tilføje vand, vente 3 minutter, og så kommer den her sovs oveni. Så er vi klar til at spise. Er du sulten? Ja. Ja, det er sådan. Mens Marie sidder og spiser, så tror jeg, at vi prøver lige at give den et par kast her og se, om vi kan fange noget. Det er ikke sikkert. Det er måske for stille i forhold til, at det er oppe i Tralles, og der skal være lidt mere strøm. Men hvis man ikke får krogen i vandet, så er chancen endnu mindre. Lad os lige prøve. Er du også klar nu? Ja. Jamen, lad os lige lave et par kast, og så kan vi se, om vi skal rykke os lidt. Om det dur, ja. Ellers bare stå, hvor du står nu, og så er det måske nemmere for dig bare helt stille og roligt. Og husk, hvad vi snakker om før. Ikke hele fingeren på snor på linen, men kun lidt. Og så give slip. Det som mange ikke ved, det er, at det er faktisk ret svært at være fiske-youtuber. Udover at man skal stå der og fiske, så skal man også have styr på kamera, lyd og alle de her ting. Undervejs på turen, der bliver jeg nødt til at skifte batteriet på min GoPro. Og under selve skiftet, der kommer jeg til at gøre noget ved det her jackstick her, som egentlig styrer modtagelsen af lyd på min GoPro.
Så efter batteriskiftet, så er der ikke mere lyd på noget af min video. Og det næste, der sker så, det er, at jeg nok får mit livs største fisk på krogen i et kort øjeblik, men den tager det så langt ud i kastet, at jeg ikke når at lave et ordentligt modhug. Og vi snakker helt klart om en overspringer. Jeg har ikke selv mærket et så kraftigt hug før i al den tid, jeg har fisket, så det havde nok været en ny PR, men sådan gik det ikke til. Så nu får jeg lige lov til at se selve hugget, og bemærk hvor meget min stang den egentlig bøjer, også selvom det er egentlig meget svært at se, hvad der foregår, fordi at kameraet er jo her på min brystkasse. Det jeg havde håbet på, at man ville kunne se på videoen, det er, at det i det øjeblik, den slipper, så vender fisken i vandet, og da den vender, så laver halen den ondeste vandsvirp rundt omkring. Altså det er ligesom man tager i svømmehallen, når man lige kører hånden igennem vandet, og den laver den her store bølge der. Det var en vild oplevelse, også på en dag, hvor der ikke skete særlig meget. Det lykkedes så ikke bare efterfølgende at fange den igen. Men nu får I lov til at se videoklippet uden lyd, og så tager vi lige det sidste færdige bagefter. Pokkers også. Ej. Den var altså god. Det var altså en god fisk. Jeg glæder mig til at se optagelser i aften. Den der, kan man sige, vivl, den lavede efterfølgende, efter den sprang af, og hvor den vendte rundt. Det var ikke en lille fisk, det der. Jeg mindes ikke, at jeg har mærket et så kraftigt, hug før. Og den mente det helt vildt. Så nu giver vi den lige 10 minutter ro her på spottet, imens Maria bare fisker derud af, selvfølgelig. Og så giver vi den lige et par kast mere derovre. Jeg tror ikke, det er en steam, og hvis det er sådan en meget, meget lille steam, for nu har vi fisket ret godt til, med mindre det er en steam, der er på vej væk herfra, og den egentlig vendte rundt. Men vi må se. Så bliver klokken 2, og det betyder kakaotid. Så nu skal der lige laves noget kogt vand. Og så tager vi en kakao. Så giver vi den lige et par skud mere af det der spot herovre. Det underlige er, at vi ikke har mærket andre fisk. Hvilket får mig måske til at tro, at de er nok svømt videre. Men nej. Den kommer ikke lige til at acceptere det her nederlag. Lige i forløbet. Heldigvis syger vi os, ikke? Yeah. Og solen skinner. Alt er godt. Alt er godt. Så er vores fisketur kommet til vejs ende. Vi har ikke mere tid tilbage. Vi skal hjem inden aftensmad. Jeg håber, I har nydt det. Hvis I godt kunne tænke at se flere fiskevideoer, jamen så klik i toppen her. Og indtil der vil jeg ønske knæk og bræk. Hvad siger du, Maria? Farvel. Farvel.